Resume. Novellen Sildeopvågnen behandler et trekantsdrama mellem lægen, hans kone Elise, og majoren Frans H. Fortælleren er præsten Vilhelm C., som har observeret dramaet og fortæller det som en erindring. Fortællingen strækker sig over 37 år. Historien begynder med Els selvmord, som Vilhelm forsøger at forklare. Det viser sig, at Elise har været utro med Frans H. i 20 år. Frans H. er en attraktiv officer, der også er gift og en del af din samme sociale kreds. Denne gruppe af venner mødes hver onsdag for at spille musik og kort sammen. Det er en tradition, der har stået på i mange år, og som tilsyneladende er meget idyllisk. Vilhelm har kendt til Elises affære med Frans i alle disse år, da han tilfældigvis så dem sammen på en udklædningsfest. Han har selv haft følelser for Elise, siden de var unge. Affæren fortsætter indtil Frans, der nu er blevet major, afslører utroskaben på sit dødsleje. Da El opdager sandheden, tager han sit eget liv. Baggrundsinformation om Blicher. Blicher voksede op under hårde forhold på en præstegård i byen Vium, som ligger i Vestjylland. Han blev gift med Ernestine, og tilsammen var de forældre til i alt 11 børn. Denne børneflok belastede familiens allerede problematiske økonomiske tilstand. Blicher overtog sin fars position som den lokale præst. Blicher gik imod den romantiske æstetik, der dominerede den litterære verden under romantikken. Han skrev om jøder, kvinder, fattige. Han satte de triste skæbner i søgelyset og skrev om forhold, erotik og ægteskaber med en vinkel og forståelse, som var forude for sig selv. Personkarakteristik. Dr. L. Almindelig yndet, agtet mand, fader til 6, 48 år gammel og lykkelig gift med Elise. Elise, L's kone, altså doktoren. Smuk og charmerende, Elise er kendt og beundret af mange i landsbyen for hendes skønhed og charme. Gift, men har en affære. Hun er gift med lægen L, men har en hemmelig affære med Frans. Kompleks karakter. Elise er en kompleks karakter, der kæmper med sin skyldfølelse over for sin mand og sin kærlighed til Frans. Fanget mellem pligt og lidenskab. Hun er fanget mellem sin pligt som hustru og sin lidenskab for Frans. I konflikt med samfundsnormer. Hendes affære med Frans bringer hende i konflikt med samfundsnormer og værdier. På trods af de udfordringer, hun står overfor, formår Elise at bevare sin værdighed og styrke. Hun er en kvinde, der tør at stå ved sine følelser og sin valg. Præst Vilhelm C. Jævnt humør, ser på begivenheder som uundgåelige, eller også er han ligeglad. Jeg fortæller, Vilhelm C. fortæller en historie. Han er præst, der har kendt Elise og Frans i mange år. Observatør. Han er en observatør, der følger begivenhederne fra sidelinjen. Han har en stærk interesse for Elise, som han har haft siden de var unge. Han er en reflekteret karakter, der forsøger at forstå og forklare de begivenheder, der finder sted. Henriette, Vilhelms kone, er en flot, stille og ydmyg kvinde, der bærer titlen som præstefrue og er kendt som en god iagttager. Selvom hendes rolle i novellen er mindre betydningsfuld, tilføjer hendes karakter dybde og kontekst og afspejler samtidens samfundsnormer og værdier. Hendes rolige natur står i kontrast til Elises mere komplekse og konfliktfyldte karakter. På den anden side er Charlotte Obersts kone en flot, munter og meget talende kvinde. Gift med officeren Frans H. Hun er barnløs og skiller sig ud fra de andre kvinder i novellen med hendes udadvendte og livlige personlighed. Hendes muntre facade tjener muligvis som en måde at håndtere det sociale pres og de forventninger, der hviler på hende som officerens kone. På trods af hendes glædelige udstråling kan der dog gemme sig en underliggende tristhed på grund af hendes ufrivillige barnløshed. Frans Oberst er officer ved byens regiment og Elises hemmelige elsker. En relation, der er dybt forelsket og risikofyldt. Denne affære udgør kernen i konflikten i historien og fører til lægens tragiske selvmord. Miljøet i en sildig opvågning kan deles op i et fysisk, et socialt, et provincielt og et borgerligt miljø. Novellen foregår i en provinsby, der er stor nok til at have et lokalt borgerskab. Embedsfolk som lægen L, præsten C og officeren H. De 3 mænd sammen med deres koner og børn har deres eget lille fællesskab, som de kalder Trianglen. De er også en del af byens større og mere generelle cirkler og omgangskredse. Trianglen besøger af og til også stedet, som de kalder for klubben. Det fysiske miljø er præget af den fine stil og klasse, som Trianglen er en del af. Det kan ses en tydelig form for borgerlig Biedermeier-idyl. Biedermeier-idyl refererer til en periode og en stilart i kunst og litteratur fra første halvdel af 1800-tallet. Denne stilart er kendt for at fremvise borgerskabets værdier og livsstil, med en særlig vægt på morale og iscenesættelse af familien, samt den borgerlige idyl. I Biedermeier-litteraturen dyrkes det hjemlige og det kendte, altså hygge, idyl og harmoni samt overflødighed.
Det sociale miljø er domineret af borgerskabets normer, hvor sex, erotik og utroskab på novellens tidspunkt var ekstremt uacceptabelt som emne, der specielt ikke hørte til i offentligheden. Derfor kan man sige, at Blicher brød datidens sociale normer og satte tanker i gang hos læseren, også selvom at hans tekster ikke blev taget godt imod af kritikere. Novellens start og slutning fungerer som en slags ramme for selve fortællingen. Det er altså en såkaldt rammefortælling. Novellen starter og slutter ved lægens selvmord, og i det lange stykke tid derimellem, der finder man altså ud af, hvordan historien er endt, som den er. Det gør også læseren særligt opmærksom på lægen og hans forhold til Elise. I en rammefortælling, der starter historien med at forklare alt det, der sker rundt om selve handlingen, og slutter af med at give læseren et helhedsbillede af de begivenheder, som har fundet sted. Det er altså noget af det, som Steen Steensen Blicher, han er meget kendt for og adskiller sine historier fra de andre i samme tidsperiode. Fortællerformen er en jeg-fortæller, som deltager i novellens handling. Det er præsten, som erindrer historien over 32 år. Det er klart, at præsten godt kan lide Elise, lige fra hans første møde med Elise til et bal, hvor hun trykkede hans hånd på en måde, som han opfattede signalerende. Elise er dog ikke interesseret i præsten, og ovenikøbet forlovet med lægen L. Senere bliver præsten gift med Henriette, men det hører man altså ikke så meget om. Det er altså forholdet mellem Elise og lægen, som præsten fokuserer på, og nok også misunder. Det er derfor kan man altså nemt forestille sig, at præstens opfattelse af handlingen, men også hans viderefortælling af handlingen, er blevet påvirket af hans ulykkelige kærlighed til Elise. Det er altså nemt at forestille sig, at præstens opfattelse af handlingen er blevet meget påvirket af hans kærlighed til Elise. Han udstiller hende muligvis også som en lidt værre person, end hun reelt er, netop for at fortrænge sin kærlighed til hende. Man kan derfor ikke som læser være helt sikker på, at den fortælling af handlingen, som han giver os, er 100% korrekt. Man skal hele tiden have i baghovedet, at fortælleren selv er en person med følelser, og at handlingsforløbet også er over rigtig mange år, så på den måde så er hans erindringer muligvis usikre, og sikkert også påvirket af den måde, han gerne vil huske tingene på, frem for den måde, tingene i realiteten var.